Velkommen til denne video. I dag der skal vi simpelthen spille noget Fortnite. Og det bliver super hyggeligt. Og ja, lad os ellers bare komme i gang. Ja. Det kan godt være, at vi starter her. Ja, så går det jo. Til at flyve med. Kom så. Det kommer til at tage noget tid. Det kommer til at tage noget tid der. Juppie. Ja, vi kommer bare lige i gang. Ja. Jeg har ikke optaget en eller to, fordi over at ja, det er trædet ret meget det her. Så jeg har ikke optaget i særlig lang tid. Så nu optager jeg noget mere af Fortnite. Ja. Vi tager lige rigtig games. Det kommer til at gå godt det her. Og jeg glemmer faktisk at huske at subscribe og like denne video. Nemlig. Fordi jeg får... Ja. Jeg kunne rigtig gerne tænke mig bare at ramme 100 subscribers. Nej, men likes. 100 likes. Kunne jeg bare tænke mig. Jeg håber, jeg har en god dag i hvert fald. Yes. Kom nu. Yes. Ja. Det er bare lige min storebror. Jeg skal nu ud og handle noget mad til mig. Jeg kan godt selv. Jeg må jo ikke udgøres. Der lander... Jeg ved ikke, om der lander mig. Jeg tror det. Derfor. Hvad laver jeg? Jeg skyder dem. Ja. Det går da ret godt. Hvor er der en? Det ved jeg ikke. Det gør så, der ikke er nogen mere, jeg tror. Jeg synes, det er lidt spændende.
to do another pool. But there's a trash can be a pool. Yes. Yeah, me. Yes, and cheers. Let's go. Jeg tænker, når vi har spillet det her game, der tænker jeg, at vi skal ses, faktisk. Nemlig. Fordi jeg optager også lidt, lidt imens, det skulle ind. Så det tog faktisk nogle par minutter for at komme ind, faktisk. Så jeg tror, den brugte noget tid på. Jeg kunne, hvis jeg havde bare startet med at optage en ny game lige nu, så ville jeg nu faktisk godt tage noget endnu i game, faktisk. Så kunne man nu faktisk godt lige have noget endnu i game, faktisk. Men det var fordi, jeg har ikke filmet så lang tid. Så derfor er det bare sådan, at jeg glemte nemlig at optage først, når vi kom ind på Fortnite. For jeg optager ikke særlig tit. Dang. Nej, det er en dag i fred. I skal altså lige have fundet en anden job, men jeg tror, jeg tager den. Håber det er nogen minis. Nej. Jo, der var kun en gear på. Der er en, der er hende, som havde den, eller han. Jeg ved ikke, hvem det kom fra. Hun havde nemlig poppet de to andre. Det kan jeg også godt forstå. Nej, det var ikke den, jeg gad af. Nej, han er i tænder. Han er død. Jamen nu. Fuck. Han er i tænder. Bare gå. Jeg siger, at jeg hader ham ret meget lige nu. Men jeg skal blive ved med at stoppe bare, når man kigger på en. Og hvor kunne han ikke bare gå imens? Jeg ved ikke, hvem det var, jeg blev skudt af.
altså ikke det julemand, der kommer. Yes. Nå, så ses i den næste video. Hej hej.